rigtig god til at lave og det er rigtig spændende. Men kære venner, det er rigtig varmt. Det er nu til is, men ikke nu, okay? Og den der I synger på middellængden, her fik jeg bare lidt en Amagerbitter, de har snakket om. Vi har snakket om is. Der er ikke måske. Vi skal have is. Hvad siger I, venner? Hvem skal have is? Hvor mange skal have is? Det er godt. Så, det er nu til at is er snart. Ja. ओह पिन उकाले त मेरो छोरोले त बर्माको टिम खियाजी हेङ्गा सुरेश we are from home so uncle teaching today wow kuman sa video yes show me whatever show Hello. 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 hvad så? Det er brændt. Det er dejligt, det er fireworks. Og Fika, dem de også får. Ja. Fika, hun er min bror. Det er med dine. Hvorfor er det her, bro? Hun vil også være med. Ej, Sonja. Hvad er der? Er du okay? Ja. Du tror virkelig, du kan være selected med den der fly der. Ja, det kan være snart.